Jeg vil forbinde mig med min hest på tanke og energi. I Randers indtog tidligere jernlady Marianne Florman endnu en gang managen, men denne gang i en lidt anderledes rolle, end vi normalt kender hende i. Prøv du at puste ud. Forestil dig, at I stopper. Sådan der, så er han med på din energi. I dag underviste hun i horsemanship, der går ud på at skabe en tæt forbindelse mellem ejer og hest. Der er jo rigtig mange mennesker, der har problemer med deres heste, kan man sige, ikke? Altså, hvor hesten ikke har respekt for dem, eller de er oppe at køre, eller der er andre ting. Man kan sammenligne læreren bag horsemanship med et dansende par. Det er ikke så meget fornøjelse at danse med en par, når du river rundt på gulvet som en, hvor du bare føler, det glider. Det er det samme med omgangen med hesten. Det betyder, at man ikke skal tvinge hesten. Du har ikke brug for pisk og spore på en hest. Du har faktisk bare brug for en tanke. Mener du virkelig det, siger han? Ja, jeg mener det. Og lad os se, om ikke det kunne ske uden et tab dengang. Og det kunne det. Okay? Marianne Florman rider på sine egne heste uden sadel eller grime. Og ifølge hende kan man ride på alle heste, lige fra dressur til væddeløbsheste på denne måde. Jeg er ikke ude på at missionere og ændre hele hesteverdenen. Men vil det kunne lade sig gøre inden for diverse genrer? Og du tøver ikke? Nej.